Nu klipper vi historien til de digitale toiletter. Det sker nu. Sådan. Tak, fordi du husker at vaske hænder. Hvad betyder det for dig, at der kommer fokus på børns trivsel i forhold til toilettet? Jeg synes, det er en rigtig god idé, og jeg synes, det er fantastisk, at man kan indrette toilettet, der er så digitalt og så automatisk, og på den måde også være inspirerende for børn at gå på toilettet, og egentlig kan glæde sig over, at det er, som det er. Når man tænker på, hvordan at toiletter op til nutiden egentlig har været, og hvor mange børn de holder sig væk derfra, så er det så man hellere holde sig, da man kommer hjem. Og det er jo en kedelig udvikling, men det her, det er altså med til ligesom at sætte tingene i relief, og det er med til også at give en god opdragelse omkring det. Og den opdragelse, den tager børnene med hjem, sådan også, at de voksne, de kommer til at tænke over det her, dem som glemmer det på de offentlige toiletter osv. Fordi det er det meget af også.